skal lige høre, jeg var med til den fedeste In Fern-koncert i Viborg, da jeg var 14 år gammel, skriver Myren. Lina tog sin trusser af lige foran mig med store bogstaver. Jeg skal bare lige høre, om det var legit, eller om hun havde to par på eller lignende. Det er et spørgsmål. Altså, hvis det er helt tilbage i sådan noget 98-agtigt, så har den nok været god nok. Fordi der skal man huske, det er jo før digital kameraet, ikke? Det vil sige, at vi var rimelig safe. Folk tog ikke bare sådan billeder af alt muligt. Så ja, vi kørte rigtig meget på det der med, at man skulle være ægte skotte og ikke noget under kilden og sådan noget. Det stoppede brat, da der så var en, der faktisk lige inden et show truede mig med at sælge billeder af mine ædlere dele til Se og Hør. Og hvor jeg bare var sådan, okay, hvor har du dem fra? Jamen, under en koncert, og man kan se din piercing, så var jeg bare sådan, jeg er ikke pierced. Det næste, jeg tænkte, var tampaksnor. Det var forholdsvis awkward, så holdt jeg op med at optræde uden trusser.